Hej. Jeg har lige fundet ud af, at jeg kan lave sådan en slags Jørgens Levin med min iPad og med den her blok papir. Og det er nok lidt et alternativ til at lave oplæg, hvor at skærmen peger mig lige ind i ansigtet. Så kan jeg også illustrere samtidig med, som om hvis jeg havde en tavle. Jeg har ikke de helt store emner, som jeg lige kan hive frem her. Men jeg kan lige lave et eksempel, hvor jeg vil forklare menneskesyn. Og det er inden for pædagogikken, hvor en der hedder Acton, jeg kan ikke huske, hvad han hed til fornavn, og så en der hed Jesper Jensen, tror jeg det var, i 70'erne udviklede de her definitioner, eller begreb. Og der mekanisk, og der er dialektisk. Og dialektisk, det er sådan en vekselvirkning. Og mekanisk tænker jeg som mere, det ved jeg ikke, årsag-virkningsagtig, ligner sådan i den stil. Så har vi materialisme, og det handler om de fysiske omgivelsers virkning. Og så har vi idealisme, som af de her idéer. Så kan vi sætte dem sammen. Vi har mekanisk idealisme, vi har mekanisk materialisme, vi har dialektisk materialisme, og vi har dialektisk idealisme. Så kan vi jo egentlig også bare lige gøre sådan her. Så har vi hvert område inden. Og jeg kan ikke huske, desværre, alle, altså hvad for nogen hører til i de forskellige kasser. Det her, det er noget med ydre, og så determinisme. Altså det vil sige, mennesket er påvirket af sine omgivelser. Fysiske omgivelser. Og det er sådan en envejsproces. Ja. Det er, jeg tror, altså et eller andet sted, så det er den her, der er nævnt først, ikke? Altså det er sådan det mest primitive af dem. Og så toren her, det er jo så den næste. Det er jo den her med, at vi ikke er ofre. Det er imod konformitet. Altså som menneske kan man så kan man stå imod altså samfundet. Det her, det er forresten i forhold til samfund, i forhold til menneske. Altså samfund i forhold til menneske. Det er ret vigtigt at få det med. Det handler også om at mennesket kan være ondt og godt. Og vi har noget dualisme her. Vi går videre. Ja. Så mener jeg, det her det er træerne, og helt ærligt, så kan jeg ikke huske ret meget om, hvad den står for. Men det har jo noget at gøre med, at jo, nu det begynder at dæmre lidt. Jamen dialektisk, det er jo det her med vekselvirkning. Jeg tænker, det her det kulturhistoriske kommer meget ind. Det er meget omkring, jamen du har de her fysiske omgivelser eller betingelser, som mennesket ændrer, og derefter ændrer mennesket, eller ændres mennesket. Altså mennesket ændrer verden ved hjælp af de her kulturredskaber, for eksempel. Det kan være en flinteøkse eller et eller andet, og derigennem bliver verden så også ændret. Så det er sådan den her vekselvirkning.
Dialektisk idealisme. Det er jo der, hvor at jamen igen også, at verden om, det er stadigvæk en vekselvirkning, og at verden hele tiden udvikler sig. Igen så er jeg lidt svært ved at skelne de her to, udover at det her, det skulle så være på det ideelle plan. Ja, desværre. Men det var egentlig også bare lige for at lige introducere til den her måde, den her Jørgen Clevin metode. Ja.